menu, kontrolpanel, indstillinger, forbindelse, destination, internet. Der kan være flere, men vælger bare prioritet 1, redigere, går ned på adgangspunkts navn, sletter, så der kun står internet, siger OK. Ændre navnet herop til TDC, hvis det ikke gør sig af sig selv, men ellers er det ikke vigtigt. Og så går man altså bare tilbage. Og så vil ens internet og ens mail automatisk virke.